Hvem husker tiden før køleskab og varmen i stuen fra radiatorerne? Den var en tid, hvor arbejdet som husmor i det åbenråske hjem nemt kunne løbe op i en arbejdsuge på hele 50-60 timer. Når der både skulle holdes hus samt varme i kakkelovnen. Denne lille film er tænkt som en hyldest til vores mødre, som var den, der holdt sammen på hjemmet og familien. Og som var den, der altid var hjemme, når man kom fra skolen. Frem til 1950'erne var opbevaring af fødevarer i hjemmet en kunst. Det galt om hurtigt at få brugt resterne af den gode søndagsdej. Køleskab fandtes jo ikke, så rester måtte anvendes snarest til for eksempel kold steg eller biksemad. I mange hjem havde køkkenet et skab med en åbning ud i det fri, typisk med et fluenet foran, hvilket så gav en smule køling. Om vinteren var der ikke noget problem med at opbevare maden, for hele køkkenet var som et stort køleskab. Om sommeren var det derimod et stort problem at opbevare maden, og ofte blev madresterne bragt ned i den kølige kælder, hvis der var rester til dagen efter. Senere fik mange et isskab. Det kunne godt ligne et køleskab, men afkølingen foregik ved, at ismanden kom med visse dages mellemrum med en stor isblok. Den blev så lagt i en dertil indrettet beholder i skabet. Isblokkene blev typisk leveret fra Åbenrå frysehus. Nu kunne smør, mælk og pålæg holde sig meget længere end ellers. Det var en ret revolutionerende opfindelse. Men før man fik disse isskabe, gjorde man små madindkøb hver dag. I 1950'erne varslede en ny tid især for kvinderne. Ny mode, nye boliger, biler, ja, det hele var næsten nyt. Og hjemmet blev kvindernes stolthed, for her kunne de for alvor vise, at de levede op til tidens husmoderideal. Mens de jævnaldrende drenge tog et job eller en akademisk uddannelse, tog pigerne på husholdningsskole og lærte alt om madlavning, tøjvask, børnepasning og regnskab. Og når kvinden var blevet gift og var blevet mor, skulle børnene helst passes og opdrages hjemme. Og det var mandens lod at tjene pengene. Mad til tiden og velopdragne børn var ikke altid nok. Kvindens hvem, hvad, hvor gav i 1955 dette gode råd. Stå 5 minutter tidligere op, så varer ægteskabet
længere. Det er en grov fornærmelse mod deres mand, hvis han hver dag skal indtage sin morgenkaffe med udsigt til en kone, som endnu ikke har fjernet sporene af søvnen fra sit ydre. Nye ord som strygefri, sulfo og selvbetjeningsbutik gjorde dog husmødernes dage lidt lettere. Men med et udejob og med arbejdet i hjemmet nåede kvindernes arbejdstid let op på 70-80 timer om ugen. Ofte tænker vi tilbage på de gode gamle dage. Men spørger man kvinderne, skråstreg husmødrene fra den tid, kunne det godt tænkes, at svaret nærmere blev de slidsomme gamle dage.